Ja, det gør du. Ja, det er så vores podcast om søens økologi, og det er lavet af Søren og Christoffer. Springlaget er et lag, der bliver dannet i foråret, når overfladevandet bliver varmt, mens vandet ved bunden stadigvæk er koldt. Laget mellem disse to kaldes for springlaget. I det øverste lag er der meget sollys, og algerne begynder fotosyntesen. De optager næringssalte og formerer sig. Der vil dannes en såkaldt græsningsfødningskæde i det øverste vandlag. Planteplanktonen bliver spist af dyreplanktonen, som ædes af fredsfisk som skaller og braser, som ædes af rovfisk som geder og aborn. Ved bunden er det noget andet. Der er mørkt og koldt. Der vokser der ingen planter. Til gengæld synker alger fra de øvre lag ned. De virker som føde for bundens dyr og bakterier, de såkaldte nedbryder i fødekæden. Disse dyr bruger ilt til respiration, og vandet bliver meget iltfattigt. Og derved dør dyrene på bunden. I efterårsstormene bliver vandet blandet, og der kommer ny ilt, og bundens dyrs døde lig bliver til næring i vandet, som blandes godt rundt i stormen. Men søen kan også blive forurenet med uorganiske stoffer, hvis der kommer for meget næring. Hvis en sø bliver forurenet, kan der starte en ond cirkel, og man bliver nødt til at hjælpe søen ved kunstig åndedræt ved at stoppe tilførslen af næring. Efter man har stoppet tilførslen af næringsstoffer, kan man rense søen op ved at fjerne alger og slam fra bunden som plantemateriale, og dermed fungere som gødning for søen. Man kan også pumpe ilt ned på bunden for at stoppe frigivelsen af PO4 3-, som ellers sker, når bunden bliver iltfattig. Denne metode hjælper også dyrelivet i fødekæden i gang på bunden. En helt tredje mulighed er, at der mange gange mangler rovfisk i forurenede søer, og der er kommet alt for mange fredsfisk, så man kan fiske de fredsfiskene op og udsætte nye rovfisk. Og der vil der også komme mere dyreplankton, som vil æde planteplankton, som er en del af søens næring. Og derved vil søen så blive mere ren. Denne podcast var lavet af Søren Østergaard og Christoffer Laursen.